Halløj og velkommen til, og igen en glædelig jul. Jeg håber, I havde en rigtig god juleaften, fik alt det, I ønsker jer. Jeg havde en meget stille og rolig juleaften, ikke noget specielt, men maden var meget god, og sådan et par fine gaver. Jeg har stadig juletwitteren her, jeg tænkte, den passer meget godt til i dag. Vi laver en lille julechallenge i dag, og det er ikke noget særligt, det er ikke en, fordi det er sådan en svær challenge, men det er mest fordi, jeg spiller ikke så godt for siden, skilpmæssmængen, jeg er stadigvæk. Ja, så det skal ikke være for svært, men en lille julechallenge. Det vil sige, at jeg må kun tage kister, der er under juletræet. Jeg må åbne gaver. Jeg må få fra julemanden, hvis han kommer forbi. Det er ikke lige så sidst, han gør det. Og så må jeg selvfølgelig bruge ting, der ikke skader. Og så snipper lov, så den skal jeg få fra en gave. Hvad hedder det? Chillernæs, for eksempel. Så det er ikke, fordi det er sådan verdens sværeste challenge, men bare fordi jeg ikke... Ja, mit niveau jo i forhold til lige PC, det er ikke lige så højt. Så det skal ikke være for svært. Vi skal ikke ødelægge julestemningen, så vi skal stadig hygge os. Ja, så ja, derfor. Så jeg købte det her outfit. Så det er sådan noget med, at de har vundet en eller anden konkurrence, kan det passe? Hvor man kunne sende skins ind, og så blev der valgt to. Som ville komme i spillet. Den er da meget fin, den anden er godt nok grim. Så den har jeg ikke købt. Det er faktisk også mærket, at der ikke er noget backbling på. Min tænder er lidt mærkelig. Hun er meget cute. Der er bare et problem, det er, at jeg ved ikke, hvor nogle juletræer de er hen. Jeg ved, de er i hver sted. Sådan med navne. Så jeg tror, vi lander et sted, hvor der måske ikke lander så mange. Så jeg går over til mig, her lander nok ikke hele serveren. Så må den ikke, jeg godt kan lande der og lande ved juletræet. Der ved jeg faktisk godt, hvor der er hen. I der. Men det er nok også ikke det eneste. Der lander jeg lige i timen om lige går. Det er fordi, jeg skulle klare den der challenge med, at man skulle åbne en gave under juletræ. My challenge. Jeg må ikke tage den der. Kom og, jo, ja, jeg må godt tage healing. Jeg har allerede glemt min challenge. Jeg må godt tage healing fra den. Jeg må bare ikke tage våben, selvfølgelig. Nej, ikke under juletræet. Jeg tror, der var to mere, var der ikke? Jo. Så. Ikke dårligt. Det kan vi ikke klare os over. Og. Det er mere. Ved du hvad? Det er fint, det her. Det er ikke lige sæsonen, hvor man kan bruge lov ikke have en shotgun. Sådan, så jeg kan godt lige have en. Men... ah, det er ikke en must. Wait, what the fuck? Går han der og suger efter? Hvad laver han her? Kan man høre ham? Det må man kunne. Men det er ikke ham. Jeg tror, det var ham fra før. Mine fingre, de er bare så isteskolde. Det er virkelig frustrerende. Jeg lige skal... jeg skal lige centrere mig en lille smule mere her. Ja, nu sidder jeg bare træt. Nå, det er ligegyldigt. Men det har jeg bare altid, og det er så irriterende. Der er nogle gange så sådan imellem games, så er jeg lige ude på badeværelset, bare lige skylde mine fingre med brandvarmt vand. Så holder det lidt, men det er bare ikke længe. Laser. Havde han bare den? Havde han sådan en gave-challenge måske? Det kan godt være. Jeg tror, at en våben kommer fra en gave, men jeg tager den ikke alligevel, fordi... jeg kan ikke garantere det. Nice. Dang it! Ah, der vil jeg faktisk gerne have en shotgun. Lige til at tage det første skud, og så ramme ham med SMG'en. For jeg føler ikke... Jeg kan godt finde ud af at laser lidt med SMG'en på close range faktisk, men jeg synes ikke, jeg kan med den anden AR'en der. Så tit. Nogle gange kan jeg godt. Jeg skal flyve og skyde mine fingre. Kæft, jeg fryser mine fingre. Så må vi se, hvor lang tid det hjælper. Det er også bare generelt irriterende, fordi altså... ja. Yeah. Jeg kan sidde om vinteren nogle gange. Der kan jeg sidde sådan... ikke udenfor selvfølgelig, men indenfor. Der kan jeg sidde i en t-shirt og et par shorts. Og svede virkelig, virkelig meget.
Men jeg sidder stadig i et par uldsokker, fordi min tær og mine fingre, de er iskolde. Og det er det egentlig også om, ikke om sommeren, der er der ikke noget, men også om efteråret, om foråret og sådan noget. Det er bare, altså, ja, lige fingrene, det er ikke rart, når man spiller computer, fordi, ja, så mister man bare en del reflekser, hvis man, ja, har kolde fingre. Ja, okay, det er faktisk en del mennesker, der lander med mig her. Fuck. Hvorfor er det så mange? Jeg lander sent, for jeg tænker, så kunne jeg få et juletræ for mig selv. Ah, men altså, så finder jeg et andet sted at lande. Jeg tager den her kort crash, så finder jeg et juletræ. Dobbelt SMG. Right, vi tager det med. Lige for nu. Hey, tak. Det er lidt strømt, de SMG. Når jeg selv kan finde ud at bruge dem sådan semi, så er der et eller andet galt. Han var low. Fuck, jeg har virkelig lyst til bare at prøve at launch derop. Og så jeg kan få en ud med den der smidt snebold der. Fuck, så er de gået ned selv. Nå, så meget for den plan. Ja, jeg må ikke tage nogen der svøb, så det kan vi lige gylde. Jeg klarer mig rigtig fint her med mine SMG'er. Ved du hvad? Jeg overvejer rigtig meget at smide den ene og tage Spider-Man med alligevel. Jeg så ikke lige, hvor lang jeg skulle. Vi smider dem her, fordi jeg vil gerne beholde begge mine SMG'er. Jeg kan altid finde nogle flere af dem der. Yay! En gave! Se, den kan vi ikke klage os over. Den er faktisk meget lækker lige i den her situation. Okay. Nej, som jeg ikke kan få noget at ramme. Super. Super. Fedt. Så jeg lover ham der. Sådan den der nå. Ej, hvis jeg tæller net, så havde det været fedt. Så kunne jeg lige skubbe ud i zonen. Lige pige igen. Meget optimistisk. Så man behøver ikke en shotgun eller sådan overhovedet. Altså SMG er meget bedre. Altså, grunden til, at jeg ikke sådan justerede mig til SMG før nu, det er fordi, jeg tænkte, at jeg ville gå en uge, så havde de fikset det, og det havde de ikke. Så nu må man jo bare vente sig til at spille SMG, fordi den er altså bare 20 gange bedre end shotgun. Altså, ja, måske en guld striker pump er okay, men altså, så alligevel ikke, når man sammenligner med SMG, der bare, altså, fordi nogle gange, det der er med den, den er ikke consistent. Jeg har før prøvet, hvor jeg står sådan forholdsvis tæt på og rammer en clean i hovedet, og skader ham 60 eller sådan noget. Hvor andre gange der skader den over 100, som den også burde gøre. Og hvis den kun skader 60, og den skyder så langsomt, så er det altså bare bedre med en SMG. Fordi den skyder fandme hurtigt. Så ja, jeg klarer ikke. Fin lille julewin, julechallenge done. Jeg ved godt, det er igen, det er jo ikke den sværeste challenge, men det er julestemning, jeg skal ikke ende med tilt. Og ikke helt, ja, julestemning, det gider vi. Så hvis, en nem challenge, det er altid dejligt. Og sådan også klaret, det er altid bedre end en svær challenge, der ikke er klaret. Så ja, vi ses lige i videoen.
Og meget gerne smide et like, hvis det kan stå pris på. Og så må have en rigtig god dag, og en fortsat god jul, og et godt nytår, når I kommer dertil. Og bye.